Og Henrik, nu har du fået den her spritnye cykel. Og før du fik den cykel, hvornår var der så, at du sidst var ude at cykle? Ja. Det var da jeg var lærling. 96, tror jeg. 96? Ja, 95, 96. Så 17-18 år siden? Ja. Nå, men du må hellere komme op. Lad mig se, hvad du kan. Oh. Ja. Og du drejer fint. Kom tilbage. Ja. Stærkt. Ej, det er sgu flot. Tak. Men du kan jo stadigvæk. Hvad siger du? Du kan jo stadigvæk. Ja. Den første aften, da de var her afleveret den, der var det spændende. Jeg skal lige høre, hvordan er det at cykle igen? Det er fedt. Det skal se på min smil. Det får det bedre. Vind i kinderne, og jeg kom længere væk fra fængslet. Det har jeg været inde nu i 3,5 år, 4 år, ikke? Og det er første gang i går, jeg er ude og køre 1 kilometer. Og har jeg aldrig været så langt væk før på egen hånd. Så det er en fornøjelse. Ej, det er vildt. Ja.